Mats Gokkel fra i supermellemvægt, og her har vi netop Martin. Velkommen tilbage her til Fakulærcentret, hvor vi for alvor er klar til at tage hul på Friday Fight Night. Som Lisbeth Janneke allerede har fortalt, er det Martin Nielsen, vi skal se først i ringen mod Mats Gokkel, og det er i supermellemvægt. Ja, her har vi så 20-årig Martin Nielsen, og det er altså blot hans tredje kamp som professionel med et meget stort talent. Og skal altså op mod en amerikaner, der har bokset 5 kampe som professionel og kun tabt en enkelt. Richard Olsen står i ringhjørnet hos Martin Nielsen. Richard Olsen, der jo har en søn, Frank Olsen, der stoppede sin professionelle karriere for godt et år siden. Ja, og jeg skal lige gøre opmærksom på, at omgangene i denne her kamp kun er på 2 minutters varighed. Og det er selvfølgelig, fordi Martin Nielsen er så grøn endnu som professionel. Men til gengæld er kampen altså sat til 6 omgange. Og de to bokser skal lige kigge hinanden lidt an. Kom Martin ind med en god lige venstre. Han virker lidt fysisk stærkere end Mats Gokkel, der til gengæld er en smule højere. Ja, udmærket. Progressioner fra Martin Nielsen. Det er som om amerikaneren, når han går frem, åbner sig og giver Martin Nielsen mulighed for at slå kontra. Ja, det er Martin Nielsen, der er ovenpå her i første omgang. Ja, nu er han ved lige at have kigget sin modstander ud, og Martin Nielsen virker fysisk stærkere. Og det er også ham, der, når de er på distancen, har kontrollen over kampen. Simpelthen holde amerikaneren væk med sin slagstyrke. Og jeg er slut på første omgang. Her i Martin Nielsens ringhjørne fortæller Richard Olsen, at Martin Nielsen skal forsøge i højere grad at komme ind med sin lige venstre. Gerne lidt lavere, end han har gjort det i første omgang, fordi amerikaneren sænker hovedet lidt. Og så fik han at vide, at der er meget åben for en højere uppercut. Og men det skal lige vente lidt med. Og man gerne have skiftet fod. Det er også højere fod. Sat sig amerikaneren. Nej, jeg er aggressiver. Amerikaneren, der kommer ud den her omgang. Og så så vi eksempel på, hvordan Martin Nielsen måske skal lidt længere ned med sin venstre, når amerikaneren dukker sig. Så er det spændende, om han på et tidspunkt kommer med sin højre uppercut, som
han blev rådet til i ringhjørnet. Der bliver sagt, at der er god plads til den. Ja, i hvert fald er der også plads til kropslag, som Martin Nielsen indimellem har fyret af. Og man kan, han dækker sig hovedsageligt til hovedet. Jeg er ikke tvivl om, at amerikanerne er ved at få godt og kraftigt respekt for Martin Nielsen og hans slagstyrke. Kan vi høre fra Martin Fringhjørne, højre uppercut. Nej, der er virkelig amerikanerne trængt her i anden omgang. Ja, det virker som om, han brugte alt kruset de første 30 sekunder. Og så bliver han op. Søger over mod sit eget ringhjørne. Og bliver presset af Martin Nielsen her. Nu tror jeg, han tager tælling her. Sætter sig ned på knæ, og der bliver talt over Matt Gokkel. For første gang i denne kamp. Sikkert ikke sidste. Men det er slut på anden omgang. Bag her i Martin Nielsens ringhjørne, hvor Frank Olsen står lige i baggrunden. Richard Olsens søn, som altså ikke bokser aktivt mere, men til gengæld så hjælper til i ringhjørnet, og det er jo fint nok. Her er situationen for anden omgang, hvor der så bliver talt over Matt Gokkel. Og vi er i gang med tredje omgang. Og Martin Nielsen fik inden tredje omgang besked på, at han skulle blive ved med at bokse amerikaneren. Og ikke gøre det stærkere, end han stadig kunne se, hvad han lavede. Ingen grund til at forcere tempoet. Ja, der kom hans lige venstre, der holder amerikaneren på afstand. Der er ikke rigtig noget bid i det, amerikaneren foretager sig. Ja, det er vigtigt for Martin, at han kommer ned og går højere kryds. Men han kan lige så godt gå dybt på amerikaneren, som er forholdsvis nem at såre dybt. Og der var det en dyb venstre, der sendte Gokkel til tælling. Ja, han kom op og stod igen. Og har åbenbart mod på lidt mere. Jeg tror ikke, det tager så lang tid. Jeg forsøger han lige med den sidste spur, tror jeg. Og så skal Martin prøve at komme på afstand af ham. Ja, hvis han lige kunne få en dyb ind igen, så tror jeg, han kan tage de sidste kræfter ud af ham. Ja, så er det færdigt. Han bliver stoppet, og det er fornuftigt nok. Han forsvarede sig simpelthen mindre og mindre, som kampen skred frem. Og Martin Nielsen altså vinder på lockout i tredje omgang. Og han har faktisk ikke bokset en helt kamp endnu. Nej. Alle tre kampe, han har vokset, er vundet på knockout. Ja, nu er han jo altså kun 20 år, så tiden ligger foran ham. Ja, og der er mange erfaringer, der skal gøres endnu, før han kommer helt frem i billedet. Men altså, han har vist, at han har talentet, men stadigvæk ikke nær rutineret nok og har prøvet så meget endnu, så heller ikke som amatør har han jo en helt stor karriere, så her ser vi første gang, der bliver talt over Matt Gokkel i tredje omgang, og så får vi anden gang, hvor han så også opgiver og bliver stoppet. Der kommer han ind med en uppercut, og det er den, der bliver efterlyst i ringhjørnet allerede mellem første og anden omgang. Vi ser den lige igen, der kommer han ind under armene. Og han har simpelthen dårlig nok kræfter til at forsvare sig til sidst, Matt Gokkel. Så det bliver også nemt for
de tre sidedommere, Berit Andreasen, Hans Larsen og Michael Høg. Og konstaterer, at vinder er Martin Nielsen på knockout i tredje omgang. Og det er så Mogens Nymand, der bekendt gør det i mikrofonen. Men mens vi venter på den officielle opgørelse, så kan vi altså glæde os over, at der er endnu et par gode unge talenter klar til de næste kampe. Martin Christiansen, som vi skal se om lidt, og så Johnny Jensen. Og så kommer altså Svend Abassis revanchekamp mod Sau fra Kenya. Ja, og endnu en gang fik vi så konstateret, at vi ikke har brug for dommersedlerne denne gang. For efter 1 minut og 49 sekunders boksning i tredje omgang, vinder på knockout Martin Nielsen! Ja, det var så det.